Jamen grundlæggende så er vi ude og lave en hel masse forebyggende arbejde først jo. Så vi holder en masse oplæg og sådan noget. Der vælger folk jo ikke selv. Men det er nok det første sted, vi hjælper. Det er når vi er ude og lave oplæg og hjælp til, at folk de forhåbentlig tænker sig om, inden de gør noget dumt, ikke? Eller kommer ud i en dum situation. Men ellers så kan det være mistrivsel, det kan være misbrug, det kan være kriminalitet, eller det kan være på anden vis, at man bare har brug for godt råd, eller er bekymret for ens venner og veninder. Så det kan være på mange måder og mange årsager. Jamen det kan man på forskellige vis. Det kan dels være, at man selv som ung er opsøgende, fordi man godt kan mærke, at der er noget, der ikke kører klassisk godt. Eller hvis det kan være, at man har en veninde, der også er bekymret for en, som tager kontakt til os og siger, jeg har en veninde, der har brug for jeres hjælp. Så tager vi måske kontakt den vej rundt. Det kan være forældre, det kan være politiet, det kan være klasselærer eller lignende. Eller også er vi selv opsøgende. Det kan være på nogle måder. Det kan være lige at få dannet det der overblik. Jeg plejer at sige, vi er også lidt den tredje voksne. Der er måske forældre, og der er måske lærere, men de ser den unge hele tiden, og i dagligdagen har måske også en eller anden grad af tæt kontakt til. Ja. Punktum.